Hej. Hallo? Okay, jeg kommer. Hej. Vi skal ned og hente Daniel nu. Vi skal ned og hente Daniel. Vi må hellere komme afsted. Jeg står nok i regnvejr, så lad os komme afsted. Så er Daniel Amdi kommet, mand. Ikke noget. Fuck, vi har bare kun været hen og købt de to her. Fuck. Og det var det. Og de har lavet dem ret store til os. Ja, vi sagde to store, tak. Så fik vi dem her. Jeg tager dem, eller hvad? Ja. dårlig belysning af helvede til. Ja, okay. Nu. Er det gode? Ja, det er bare tydeligt, så man bare står faktisk dårligt i lysen. Ja, fanden ja. Det er lysen derude fra. De er ret store, de her. Ikke så meget chili i. Godt lide. Der er ikke skud chili i. Det er okay. Jeg skal pølse. Okay. Nu har ham her lige ændret alle mulige indstillinger på min kamera, så nu tror jeg, det er meget bedre. Så jeg ved ikke, om man kan se forskel. Kan man det? Selvfølgelig kan vi se forskel. Selvfølgelig kan I se forskel, fucking... Det ser fucking sygt ud nu. Nu ser det fucking sygt ud i forhold til før, åbenbart. Så. Det ligner sådan noget, jeg laver. Altså, så sygt snakke. I skal ikke dislike, drenge, please. Nej. Sådan jeg slår... Nej, nu er du god nok. Er det god nok? Er det rigtigt? Hvis det er god nok. Okay. Få syng en sang. Der er en glad... Fra Texas prærieland. At ride og kaste med lasso er det, jeg allerbedst kan. Så er det næste dag, Daniel. Nej, det er bare i dag. Det er næste dag. Det er næste dag i morgen. Det er næste dag i forhold til i går. Ja. Jeg kan forstå, hvad du mener. Forstår du det? Og hvad er det, vi skal i dag? Vi skal optage. Der er ikke rigtig mange ting. Nice, man. Lad os fucking komme i gang. Skal være hype? Ja! Ja, man! Du kan få en pizza slice med pepperoni eller med skinke. Eller så kan du få en fucking brændt pizza, hvis du også gerne vil have det til 30 kroner. Daniel, det er altså et godt tilbud, er vi enige? Brændt pizza 30. Det er fandme et godt tilbud. Fuck, det er en fed idé. Sæt kameraet op i. Film, jeg skal vende. Hvad? Film her. Okay. Der er lige en myre ned. Åh. Nå, nu vinder jeg. Åh, du vinder 100.000. Nu vinder jeg 100.000. 100k. Okay, kom. Du vinder ikke en ski. Ej, det var ærgerligt, hva'? Ej. Hey. Hvad nu? Det kan vi ikke skrive. Ej, det var lort. Det var godt nok ned. Ej, nederen. Nederen. Vi har fandme spist det her. Og det var fandme kamp. Vi har lavet en video på Team YouTube, den kommer op. Jeg føler os fucker fede lige nu. Ja, min video, den kommer op efter den her video kommer op, godt nok. Men der kommer en video, hvor vi laver dem her. Chili cheese og sådan nogle ostesvin hedder de. Prøv at se, hvor godt. Det gik helt galt, de røg helt ud af dem. Men dem her har vi lavet, og dem har vi lige spist. Og det er, altså vi kan ikke spise det her. Vi har også lavet nogle panerede kylling og nogle pommes frites. Men vi kan ikke spise helt op, fordi det var fem, altså det er fucking, man føler sig bare, og man tager to af dem der, så bare sådan, fuck, man skal næsten ikke spise mere. Diabetes. Klokken er lige nu 5:30 om morgenen. Jeg satte op til klokken 4:30 cirka og streamet. Så nu tror jeg, at vi hopper i seng og sove, og så ser vi, hvad der sker i morgen. Jeg har lige været i bade. Det er en, han sidder lige og redigerer sin video. Vi ser, hvordan han sidder. What a faggot. Nå, hvad hedder det? Jeg har lige været i bade og sådan noget der, og prøv at se, så har jeg fået et blåt mærke. Og det er ham her skyld.
Nej, Stengel. Fedt, at du lige giver mig blå mærker. Det er fedt at have en ven, som forsøger bare smadre en. Så, det er for en ven. Nej, okay, hvem er det? Det er ikke mig, der har gjort det der. Jeg ved sgu ikke, hvor det kommer fra. Nej, det er i hvert fald ikke Stengel. Det er i hvert fald ikke Stengel Amdi. Nej, nej. På mine ben og mit. Okay, hvor er de blå mærker? Det, jeg har ikke nogen blå mærker. Nej, se. Godt så. Så er den sidste dag, Daniel. Nu skal du hjem om 10 minutter. Yep. Har det været sjov? Selv den her morgen. Ja, den her morgen er det været fucking sjov. Hvad hedder det? Vi havde noget druk, eller i går noget drukstream, hvor vi chillede. Fordi Daniel han oplevede lige at have en flaske vodka. Så tænkte jeg, hvad skal vi lige drikke? Det er godt. Oplevede jeg det? Gjorde du ikke det? Jeg skulle ikke, ikke opleve den skid med. Nej, vi, det gjorde vi i går. Jeg har det fint nok i dag, men Daniel han er sådan lidt... fuck, man. Han havde ikke den første bus eller noget, og... Jeg har også haft det dårligt. Men jeg har det vist lidt bedre nu, men han skal tage hjem det her lige om lidt. Så vi skal ned til bussen nu her. Så det er godt nok. Ja.